Den nye Espace er som standard udstyret med et dækoppusnings- og, og reparationssæt. Værktøjssættet er placeret under fodrummet ved det højre passagersæde i anden række. Det indeholder ikke nogen dundkraft. Et reservehjul af flad type tilbydes som ekstra udstyr. Det er placeret under køretøjet. Fra bagagerummet og til køretøjet, der er udstyret med Bose-forstærker, Fjern de tre fastgørelseskruer og flyt forstærkeren til side for at få adgang til dækslet. Løft dette dæksel op og tag afblændingsdækslet af. Brug kun til at rulle fastgørelseskabet ud. Stå uden for køretøjet, rejs hjulet op og træk kablet og komponenten gennem falden for at frigøre hjulet. Kabinens sikringsboks sidder i venstre side af instrumentbrættet. For at få adgang til den, skal dækslet på sikringsboksen fjernes.